Nu er der gået et par dage, siden jeg var nede ved skolen og filme og kigge på fiskebørnehaverne og sandbunden og stenredet. Jeg har brugt noget tid på at lave nogle fiskeredskaber til os. Søren og jeg har jo aldrig prøvet det her før. Vi har fanget masser af filmøg her ved Miljøskolen, hvor jeg er nu. Vi har fanget det med fiskenet, som rigtig vader os ude i vandet her, det lave vand lige bag ved mig. Men det her med at fiske filmøg på lidt dybere vand, hvor man ikke kan gå ude, det har vi ikke så meget erfaring med. Så jeg har prøvet at opfinde nogle forskellige redskaber, som måske virker helt fantastisk, måske slet ikke virker, jeg ved det ikke, tror det virker. Men det er noget, vi alle sammen skal finde ud af sammen. Nu tænker jeg lige, at jeg vil vise jer redskaberne og fortælle dem om, hvordan de virker. Sådan så I er klar, når I kommer udenfor om lidt og skal til at fiske filmer. Et vod, vil jeg kalde det, som jeg har lavet ud af en gammel fiskeruse, ligesom dem, vi brugte, da vi var nede at fiske ved i efteråret, som er gået i stykker, hvor jeg har taget nettet fra. Og så nogle gamle fiskenet, som er blevet til enderne på nettet, og så noget reb. Og det der, der er det altså meningen, at der skal stå en flok elever i den ene ende, og en flok elever i den anden ende, og trække i rebene. Og så skal det flyde, det her net. Jeg har bundet sådan en masse flyder på her, så det skal flyde i overfladen, og fange alt det fedtmøg, der ligger oven på vandet. Så det vil sige nok især, det ligger inde i hjørnet ved skolen. Det er altså et vod, vil jeg kalde det, som vi skal være mange om at trække på en gang. Det er kasteriver, eller slæberiver, vil jeg kalde dem. Jeg har lavet dem ud af nogle af resterne af det der net, vi havde tilbage fra fiskebørnehaverne. Som jeg har skåret ud, så der er sådan nogle spidser, der strider ud i hjørnerne, og så har jeg bukket det i enden, sådan, så det ligesom har nogle kroge, som rigtig kan fange noget fedtemøg, håber jeg. Og dem her, der gør man altså det, at man lægger den ned ud i vandet, den her, og så bare lader den synke ned på bunden, og så lige så stille trækker den. Så håber jeg, at der sætter sådan en masse fedtemøg fast i nettet her. Vi havde faktisk nogle med, der mindede lidt om det, da vi var nede ved jer i efteråret, men det her så håber jeg en forbedret udgave. Det er meningen, at man bruger de her net to og to sammen, sådan så der er en, der lægger nettet ud i vandet, og en, der holder enden af snoren. Når så nettet ligger ud i vandet, så kan man gå hen sammen og trække snoren i fællesskab, og så op på land, forhåbentlig fyldt med fedtemøg. Hvis nu de redskaber de ikke virker, så har jeg altså lavet fundet nogle forskellige ekstra redskaber her. Det, der ligger på jorden her, det er noget gammelt net, som jeg lavede et andet projekt med for mange år siden på Miljøskolen, som jeg fandt op på loftet. Det andet, der ligger nede på jorden der, det er faktisk sådan et stativ til at hænge vaders op på væggen med, som vi havde hængende på Miljøskolen en gang. Og jeg tænker måske, at de her to ting kan bruges, hvis de andre ting ikke virker. Og det, de her kan, som de andre ikke kan, det er, at de er lidt tungere og lidt grovere. Så hvis de andre ikke fanger noget, så kan det være, at det her virker. Men den bruger vi altså kun, forestiller jeg mig, hvis det andet det ikke dur. Så er der den sidste ting. Den her, den har I set før. Det er bundskraberen. Den havde vi også med, da vi var nede ved jer i efteråret. Og den her, det tænker jeg, er den sidste nødløsning. Hvis alle de andre ting ikke virker, så prøver vi den her. Den her, den er ret tung, og den skraber ret dybt i bunden, så den kommer til at fange fedtmøg, men også alt muligt andet, og mudder og splat ned på bunden. Så den her vil vi altså helst undgå at bruge. Men hvis ikke noget andet dur, så må vi prøve den bundskraberen. Den tager vi også med. Vi tager en masse forskellige redskaber med, men det er slet ikke sikkert, at vi kommer til at bruge dem alle sammen. Vi starter ud med at bruge de lette net, dem jeg lige har bukket ud af de gamle resterne fra fiskebørnehaverne. Og så det her flydende net til at trække i overfladen. Vi vil gerne bruge så lette redskaber som muligt for at skade havbunden så let som muligt. Fordi der er fedtmøg nede på havbunden, men der er altså også en masse andre planter, og dem vil vi gerne beholde. Altså de skal blive nede på havbunden. Så hvis vi kan undgå de tunge redskaber, så gør vi det.
Når vi fisker efter fedtmøg, så fanger vi helt sikkert også en masse dyr. Og dem skal vi altså prøve at redde, fordi vi vil gerne af med fedtmøg, men vi vil ikke af med dyrene. Så når vi får de her tangklatter op, eller fedtmøgsklatter op på land, så skal vi altså ned og pille med fingrene og finde dyr og pille dyr ud af, ligesom vi gjorde i efteråret, da vi fiskede ved skolen. Jeg håber ikke, vi fanger alt for mange dyr, men samtidig er det jo også dejligt, hvis der er mange dyr nede mellem planterne. Så dem skal vi altså have reddet. Nå, alle sammen. Nu har I set udstyret, og I kender opgaven, så nogenlunde. Vi skal have fisket fedtmøg op af jeres bassin så meget som overhovedet muligt. Så nu er det bare at komme i gang. Jeg glæder mig. Jeg tror, det bliver sjovt. Hvordan det går, det vil tiden vise. Hej.